Er der nogen af jer, der er meget modige og meget dumme samtidig? Kasper. Hvis nu man er meget modig og meget dum, så starter man en virksomhed som enkeltmandsvirksomhed. Hvis nu man er rigtig god til at drive virksomhed, og hvis omgivelserne bare er ro, så at man altid får lov til at drive virksomhed, så tjener man flest penge på en enkeltmandsvirksomhed, fordi det er trods alt der, hvor man også kan slippe med den laveste beskatning samlet set. Men hvad er risikoen ved at være en enkeltmandsvirksomhed? Man hæfter med alt. De hæfter med hele sin formue. Og det vil sige, hvis det ikke går, så kommer de og sælger huse og bilen og hvad man nu ellers har. Og man risikerer at miste alt. Så derfor, enkeltmandsvirksomheder er fornuftige, fordi det er den nemmeste måde at lave en virksomhed på. Tag jeres NemID, log ind på virk.dk, og 15 sekunder efter, så har I en virksomhed. Sværere er det ikke. Men man hæfter med hele sin formue. Så derfor skal man altid passe på. Hvad så, hvis man er et interessentskab, man er flere, der går sammen? Det er det samme. Det er bare solidarisk. Det er bare solidarisk. Musketerprincippet, en for alle og alle for en. Og det vil sige, at kreditoren går bare hen til den, som kreditoren synes ser ud til at have flest penge, og præsenterer regningen. Og så må man betale regningen, og tage ud til de andre og få penge tilbage. Nogle af de bedste interessentskaber, det var Per Henriksens skib i Mercantia. Sammen med 2.799 andre købte man et skib. Og så når det gik, så kom regningen. Og hvis de 2.799 andre de ikke havde penge, så mistede man bare sit penge. Saken Vore, som nogle af jer vil stifte bekendtskab med på anden del, økonomiprofessor på Handelshøjskolen i København, før han døde, han var bestyrelsesmedlem af 6. Juli-banken. Og da 6. Juli-bankens bestyrelse blev givet dem kollektivt ansvar for ikke at have lukket banken, før det gik helt galt, så var han den eneste, der havde penge. Så måtte han bare skrive nogle nye bøger. Så fik vi et nyt sæt bøger hver år, som vi så kunne købe, så han kunne tjene nogle penge igen. Men interessentskaber er endnu farligere end enkeltmandsvirksomheder. Specielt hvis man ikke kender dem, man er sammen med. Eller hvis man er så dum, så man går sammen med en anden, og så har 50% indflydelse hver. Hvordan vinder man en kamp, hvor begge to er lige stærke? Det kan man jo ikke. Hvis de bliver enige om et eller andet, så taber man bare kampen begge to. Fordi man så bare bliver ved med at bruge kræfter på at slås med hinanden. Så derfor, de der er gode, fordi de er nemme, men de er farlige, fordi man hæfter. Rigtig mange mennesker har startet en eller anden lille købmandsbutik, eller et eller andet lille butik, en eller anden lille virksomhed. Og så er de gået ned og hjem med virksomheden, og så er de mistet hele deres eksistensgrundlag samtidig. Så det skal man passe på. Hvad så med et anpartsselskab eller et aktieselskab? Hvad er forskellen? Du skal skyde 500.000 kroner ind, hvis du laver et aktieselskab. Ja. Og så skal man være 3 stifter og sådan nogle småting. Ja. Men det er kun 3 stifter, det er ikke 3 aktionærer. Hernede, der er det 80.000 kroner. Hvad hvis nu jeg laver et IVS i stedet for? Er det ikke kun 50? Er det kun 50.000? Ja, om for 2-3 år siden. Jeg synes, det bliver sat op til 80 igen. Men det kan godt være, det er sat ned til 50 igen. Det er 50. Kedeligt. Nå, det må jeg huske. 50 med den, og 500 med den. Hvad så med et IVS? Iværksætterselskab. Der kan man starte med en skrue. Ja. Så er det noget med, at så skal man så penge, man tjener, så skal man så skyde i, hvis man har 50.000. Så det svarer jo til aktieselskabet til sidst. Ja. Nu laver jeg sådan et, og jeg får det godkendt. Så jeg skyder en krone ind, så kommer jeg hen til jer og siger, at jeg vil gerne købe nogle af jeres tjenesteydelser. Jeg hæfter med hele mit selskab. I skal vide, at jeg er dybt utroværdig i mine produktionsmetoder. Vil I handle med mig? Nej. Det er jo det der risikoen, at
hvis man ikke synes, der er penge nok i de her selskaber, når man laver en regnskabsanalyse, så kan det jo være, at man siger, så vil jeg ikke handle med dig alligevel. Og så beder man bare hovedaktionæren om at skrive under på, at så hæfter du personligt. Og så kan man sådan set lige så godt være deroppe, som man kunne være hernede. Og risikoen i de der små iværksætterselskaber, det er jo, at kunderne eller leverandørerne, de ikke vil handle med dem. Og hvis de ikke vil det, jamen så kan de jo godt risikere, at de er nødt til at sætte sig ud over den der hæftelse alligevel. Men ellers så er det smart nok med de der iværksætterselskaber. Ellers så kunne man lave et LTD på Isle of Man med indskud på 1 britisk pund. Det kan vel også gå vand og tabe. Men man skal altid kigge på, jamen er der nogle reelle værdier i det selskab, man handler med? Hvad så et andelsselskab? Var der nogen af jer, der læste Jyllandsposten i torsdags? De lyserøde sider. Det mest spændende af avisen. Der var Thomas Kjær i. Thomas Kjær, han er landmand i Rå. Laver svin. Thomas Kjær, han er fornuftig. Det han sagde, det var, så længe vi leverer svin til Danish Crown, og leverer dem til et andelsselskab, så dybt teoretisk, så er jeg medejer af det her andelsselskab. Men man kan ikke se det nogen steder i mit regnskab, for jeg har ingen ejerandel. Det er kun, hvis de vil lukkes, jeg får mine penge ud. Men hvis jeg hver gang, jeg leverede en gris, fik en aktie, så ville det godt være, at jeg ville levere flere grise til slagtning, og så sende færre grise til Tyskland. Det er jo en af debatterne lige nu. Skal Danish Crown, skal de fortsætte med at være et andet selskab, som er ejer af dem, der leverer gris til det? Eller skal det laves om til at være et aktieselskab, hvor den dag, man ikke vil producere gris mere, så kan man sælge sine aktier, og så få noget ud af det. Hvor mange af jer er medlem af Brugsen? Tror jeg på, at I nogensinde får pengene? Ja, selvfølgelig får vi da pengene, fordi de indfører bonusordninger og sådan nogle ting igen. Men den der ejerandel, for mig er det sådan rimelig uoverskueligt, om der overhovedet er nogle penge. Det kan jeg forklare. Du har 200 kroner i andelsbevis, og hvis du en dag melder ud, så får du de 200 kroner tilbage igen. Ja. Og det er egentlig de penge, som du har skudt ind i at være medlem af Brugsen, hvis man kan sige sådan. Så vil du jo selv gøre det op med dig selv, om du synes, du får mere ud af at være medlem, og så er de her 200 kroner stående, eller om du hellere vil have stående i dit pengeinstitut. Nej, fordi jeg vil jo hellere, altså, når jeg handler, så handler jeg jo altid i en Brugsen, eller Fakta, eller Superbrugsen, eller Kvickly, eller et eller andet sted. Og det er jo fordi, jeg tror på, at når jeg nu er medejer, så jo mere jeg handler det, jo flere penge kommer de til at tjene, og så på et eller andet tidspunkt, så bliver jeg bare styrtende rig, fordi vi alle sammen handler i Brugsen. Men det ville det jo være, hvis nu jeg havde købt aktier i danske supermarkeder, så opfordrer alle til, at man handler i Føtex i stedet for. Og det er jo det der, formålet med andelsselskabet er ikke nødvendigvis at skabe et overskud som selskab. Formålet med andelsselskabet for Brugsens vedkommende, det var at lave en detailhandelsbutik, hvor man kunne komme ind og få de varer, man havde behov for. Så har man et indkøbsfællesskab, der sørger for at skaffe varerne billigst muligt til medlemmerne. Danish Crown, en formålet, det var at undgå, at man hver især skulle ud og købe en kniv, og så stå og skære de her grise i stykker. Hvis nu vi sætter dem alle sammen hen til det samlede slagteri, så kunne vi i fællesskab betale for det her slagteri. Og så skulle slagterierne sig sammen og blive større og større. De små mejerier skulle sig sammen og blive større og større til Arla til sidst. Fiskernes fiskesortering er også andet selskab. Fiskernes kassecentral, i stedet for at vi hver især have en hammer og nogle søm. Så alle de der ting er ting, hvor man har sagt, det her løses mere praktisk i et fællesskab. Men formålet er ikke at tjene penge i virksomheden. Formålet er at skaffe medlemmerne goder. Og så formoder man, at de der goder, dem får vi løbende. Så må vi jo hver især gøre op med os selv, om det så er en god forretning eller en dårlig forretning. Hvad med et kommanditselskab? Var det ikke noget for jer? At blive medlem med sådan et? Der er to
måder, man kan være medlem som et kommanditselskab på. Jeg vil tilbyde jer den mest ærefulde post som komplementar. Komplementaren, det er narren. Komplementaren hæfter personligt. Kommanditisterne hæfter med den indskudte kapital. Og der er det jo smartest at være kommanditist, og så kun hæfte med det, man har fundet sig for. Hvorimod komplementaren hæfter for alt den gæld, der er i selskabet. Men komplementaren kan jo godt være et 80.000 kroner Sendbræt, eller 50.000 kroner Sendbræt-selskab. Eller et 1 krones iværksætterselskab, hvis man kunne få det godkendt. Så derfor, den der risiko, den er måske ikke så sikker. Hvem etablerer sig som kommanditselskab? Dem, der gør det lige i øjeblikket, det er ejendomsselskaber. Man går 10 mand sammen, og så køber man et butikscenter. Så når man har købt det her butikscenter, så har man indgået en aftale med en eller anden butikskæde om, at de skal bo der uopsigeligt i de næste 50 år. Det må man i England. Det må man ikke i Danmark. Og i England, jamen, hvis nu Harrods, de har skrevet under på, at de vil bo der i 50 år, så er man da sikker på sine penge, er man ikke? Jo, hvis det ikke lige var, fordi at det er jo ikke hovedselskabet i Harrods, man har skrevet under med. Det er jo et datterselskab, der hedder Harrods Bristol, man har skrevet under med. Og Harrods er tilstrækkeligt kyniske til, at hvis Bristol-afdelingen den ikke giver overskud, så lukker de. Og så lader de selskabet åbne kurs. Det gør man da også nogle steder i Danmark. Så de der 10-mandsselskaber, altså nogle af dem oplever, at det går godt, og andre af dem oplever, at det går knap så godt. I Hjørring har vi et, der ligger ude i det bedste kryds i Hjørring. Ringvejen og Frederikshavnsvej. Og det er altid også. Og der var Hjem og Fix. Så er Hjem og Fix fået bygget et nyt domicil 200 meter længere ude af Frederikshavnsvej. Og har forladt det selskab, hvor de var i forvejen. Så det selskab, de er heldige at få til Hansen ind, fordi ellers så var der slet ingenting derinde. Men det, der drejer sig om, det er, hvis man ikke sørger for, at der bliver skabt et overskud i de der selskaber, sådan at der ikke bliver nogen hæftelse, så risikerer man lige pludselig at skabe alle sine penge. De der kommanditselskaber er grimme. Dengang jeg købte en vindmølle af en part i Kalifornien, der skulle jeg indbetale 50.000 kroner, men jeg hæftede for 500.000. Og det er jo en vindmølle. Hvad kan gå galt med en vindmølle? Første år, der skete der det, at alle vores transformatorer, de brændte af, fordi det blæste for meget. Året efter, der var der heldigvis blevet bygget en ny vindmøllepark foran os, så det ikke blæste så meget, så kunne transformatoren holde til det. Men dem, der lå bag ved os, de fandt ud af, at når der var 2 vindmølleparker foran, så blev vinden hævet, så de ikke fik vind. Så de producerede ikke nok strøm, så de kom til at indbetale deres 500.000. Vi var 2 vindmølleparker ud af 20, der fik overskud. Samlet set hen over 10 år, så har jeg tjent et par 100 kroner på at have den der vindmølle. Og det var helt fantastisk. Så solgte vi skidtet til nogle amerikanere, og det var vi lykkelige for, fordi et halvt år senere, der skete der det, at der fløj sådan en bald-headed eagle ind igennem vindmølleparken. Og så når der sådan en vindmølle, der står i stormvejr, så kom der lige sådan en mølleving og kappede hovedet af den. I hvert fald blev der fundet sådan en uden hovedet ned under en vindmølle. Og så kom alle miljøaktivisterne. Så kan det godt være, at vindmøller det er ren strøm, men de skal ikke kappe hovedet af ørnen, så skal det lukkes. Sådan nogle ting, det er fuldstændig uoverskueligt, når man bare står sammen med 2700 andre og køber en vindmølle. Men det var sjovt at følge med i. Desværre når jeg aldrig overset eller dem. Selvejende institutioner. Den lokale handelsskole. Hvad er problemet med dem? De skal have et sted at stikke sugerør ned. Hvis de ikke har et sted at stikke sugerør ned, så har de svært ved at overleve. Men selvejende institutioner, hvis de bare har et formål, hvor der er nogen, der vil betale for, at man støtter formålet, undervisningsministeriet til handelsskolerne, så kan de jo blive ved med at leve. Men den dag, de finder på noget andet, end undervisningsministeriet har lyst til, så lukker de jo bare for kassen. Så er der ikke mere at komme med. Så derfor, de er gode nok, de udpeger selv deres ejere,
for at følge det formål, de nu har, og deres bestyrelser, hvad de nu ellers har. Så er der foreninger og fonde. Er der nogen af jer, der er medlem af FDM? Hvordan hæfter man i FDM? Hvis nu man har meldt sig ind, og så foreningen de pådrager sig en gæld på 1 milliard, fordi de kommer til at give et forkert råd på en eller anden måde, hæfter vi så for det som medlemmer? Nu har I ikke haft erhvervsjord endnu, så derfor er I ikke begyndt på det. Men når I har haft erhvervsjord, så vil I jo altid gøre det, når I melder ind i en forening, så læser I vedtægterne først. Og hvis der i vedtægterne står, at medlemmerne hæfter personligt solidarisk for alle foreningens udgifter, så melder vi os ikke ind. Det gør vi jo i kortklubben. Når kortklubben går ned og handler med købmanden, så vil købmanden jo komme til en hvilket medlem af kortklubben og sige, jeg skal have mine penge. Så nytter det ikke noget at sige, at det er bare en forening, og foreningen har ingen penge, så det må du bare skyde hvide ben efter. Så kommer vi til at hæfte. Men når foreningen, den første etablerer sig, at man vil give foreningen kredit, og ikke det enkelte medlem, så er det foreningen, der hæfter, hvis det står i vedtægterne. Men vi er nødt til at læse i vedtægterne, der står. Hvad med en fond? Der er ingen af jer, der kan have en fond. Fordi hvis man har en fond, så er det jo ikke en fond. En fond er noget, man skyder væk fra sig selv, og så gemmer pengene, og så siger, de her penge kan jeg ikke få igen. De er endelig udskilt af min formue, og kan kun bruges til det formål, der nu står i fonden. Formålet kunne være at understøtte Claus Riskær Petersen og efterkommere af Claus Riskær Petersen. Er det ikke et legitimt formål? Det er en god idé. Det er en god idé. Hvis man kan Claus Riskær Petersen har lavet. Jamen, de der penge, han fik for at sælge Cybersyn, skyndte han sig at få skudt ind i fonden, før der var nogen, der opdagede det. Den der fond, den så havde Claus Riskær Petersens mor som formand, Claus Riskær Petersens advokat som næstformand i bestyrelsen, Claus Riskær Petersens gode ven som bestyrelsesmedlem. Alle 5, så var de tæt venner af ham. Så når han bad om at få en ny bil, så fik han bare en ny bil. Så tog fondsmyndigheden i Danmark og fyrede bestyrelsen og ansatte en ny bestyrelse. Og den nye formand var knap så sød som mor. Så når han kom og sagde, at han skulle have en ny bil, så mente de ikke, det var i overensstemmelse med fondens vedtægt. Altså, de der fonde skal være udskilt. Det man brugte dem til i gamle dage, det var når nu man var så uheldig, at man fik en pige. Nu ville hun gå over til godset. Og nu hun ikke går over til godset, så var man nødt til at holde liv i hende. Så laver man en fond, og så hver måned, så kunne hun komme og hæve de der 30.000, hun skulle bruge til at holde liv i hendes tjenerstab. Fordi hun skulle selvfølgelig have, så hun kunne leve et anstændigt liv. Men hun skulle ikke kunne bruge pengene. Fordi det kan børn ikke. Børn kan ikke styre penge. Ved I, hvad de største fonde, udover dem vi alle sammen ejer, ved I, hvad de største fonde i Danmark det er for nu? Realdania kunne være for Ja, Realdania. Ja, det er en af de rigtig store. Men den er også på en eller anden måde opstået igennem noget lånefinansiering. Og så er det en af dem, vi alle sammen ejer. Kender I? LD. LD, den ejer vi alle sammen. Lønmodtagernes styrelsesfond. Kender I Carlsbergfonden? Ved I, hvordan Carlsbergfonden den er opstået? Gamle brygger Jacobsen, han sidder og kigger på sine børn, og så siger han så, dem der, de skal ikke over til min virksomhed. Så laver han en fond, og så sikrede han sig, at børnene kunne godt være ansat i virksomheden. Børnene de kunne få udbytte af virksomheden. Men det var fonden, der ejede virksomheden. Og det vil sige, at man ansatte nogen, der har forstand på det i fonden, til at sørge for, at virksomheden den blev drevet videre. Danfoss. Da den gamle Clausen, han sad og kiggede på sin søn, og tænkte, nej, ikke ham der. Det kan han bare ikke. Og så laver han en fond. Der er også en fond, der er Grundfos. De bestemmende aktier i nogle af de store danske industrivirksomheder, de ligger i en fond. Den værste, det er Novo-fonden. Det er sådan, at bestyrelsen i Novo Nordisk, de ansætter bestyrelsen i Novo-fonden, og bestyrelsen i Novo-fonden udvælger bestyrelsen i Novo Nordisk.
jamen så er man da sikker på, at hvis man ikke er inde i vennekredsen, så kommer man aldrig nogensinde ind. Men til gengæld, så det at forsøge at lave en fjendtlig overtagelse af Novo Nordisk, det er stort set umuligt. Nilfisk, det var meget, meget nemmere. Et af Rigskærs numre, det var, at han gik bare ind og forsøgte at købe Nilfisk. Der lå en kapitalbeholdning ude på Frederiksberg, i sådan en pengetank. 2 milliarder kroner. Det var kun et spørgsmål om at købe 39% af aktierne. Så med alle de der matematiske teorier fra statistik, så var der tilstrækkeligt mange aktier til, at man var sikker på, at man kunne stemme et forslag hjem. Og så kunne han stemme forslag hjem, de penge skulle ud og bruges i stedet for. Så gik bestyrelsen i Nilfisk ud og sagde, vi synes, det er en dårlig idé. Vi synes, I skal lade være med at sætte til Claus Riskær. Og så, da han blev sådan fremhævet på adskillige avisforsider og ikke for noget pænt, så solgte man ikke til Claus Riskær. Og de der fonde, de er effektive, hvis man sikrer sig, at virksomheden den kører videre. Men det gør også, at børnene de er arveløse. Hvis nu jeg laver min egen McDonald's, kunne jeg så ikke, den der gyldne havmåge, kunne jeg ikke få lov til at lave den grøn i stedet for? Jeg synes, grøn er meget pænere end gul. Nej. Så noget meget, meget simpelt. I stedet for de der donuts til morgenmad, kunne jeg så ikke... Nej, nu er jeg begyndt at servere rundstykker, det er rigtig træls. Men i stedet for burger til aftensmad, kunne jeg så ikke skippe lapskors? Det synes jeg er meget sundere. Kunne jeg ikke bare servere det? Nej. Med gule uniformer. Så har jeg en chance. McDonald's er nogle af dem, der er allerbedste franchise. Prøv at se på Japan-foto. Japan-foto, de har det samme logo. De har nogenlunde det samme sortiment. Og så er det. Så kan man indrette sin Japan-fotoforretning stort set, som man har lyst til, hvis man bare overholder de to ting. Og så er man med i indkøbsfællesskabet. McDonald's, der må højst være 200 meter fra McDonald's ind til rundkørsel. Jeg ved ikke, om det er en regel, men jeg konstaterer, sådan er det næsten alle steder. Så kan man nå blive sulten, når man kører rundt i rundkørsel, og så kører tilbage igen. Eller hvad det nu er for en regel. Men McDonald's, de har lavet et koncept, og når man køber det her koncept, så kommer de til at bygge de huse med det der tag, som man på et eller andet tidspunkt skulle have på alle McDonald's. Og så kunne man se, det var McDonald's. Inventarer, jamen der har man designet, hvordan skal man indrette forretningen i de forskellige situationer. Og så styrer man det jo fuldstændig. Hvad er McDonald's Academy? Det findes måske ikke mere. Det er en uddannelse, hvor man kan gå på sådan her der på fritter. Jamen det er jo ikke en vittighed. Altså, prøv lige at tænke, hvis nu man kommer ind et sted, og så kommer fritterne de er dårlige, så kommer man ikke næste gang. Så derfor, nu, jeg har hørt rygter om, at nu er det hver uge, der kommer sådan en ghost shopper, der kommer ind og bestiller et Happy Meal, eller hvad det nu er, man bestiller. Og så smager man på en pomfrit, og så tager man skemaet frem. Så lige snart de tager skemaet frem, så ved de godt, at nu har man tabt, eller vundet, eller hvordan man nu har betjent den her kunde. Men hvis man ikke laver pomfritterne godt nok, så kommer man på kursus, og så skal man lære at lave pomfritter. Jamen en af de ting, som man kan, det er personalledelse. Hvordan leder man unge mennesker imellem 15 og 18 år, hvor gamle de nu er, så når man får dem til at arbejde effektivt og smile til kunderne og være glade. Det er imponerende, det man kan gøre i nogle af de der virksomheder, fordi man træner folk i, hvordan man skal gøre det, og gøre det effektivt. Det er med i aftalen. Så er der andre, hvor det man egentlig køber, det er, man køber retten til at hedde Danbolig. Jamen, så fint, så må jeg kalde min virksomhed for Danbolig. Og så er jeg en del af en stor kæde, og kan bruge de faciliteter, som kæden nu stiller til rådighed, i hjemmesider og sådan nogle ting. Men jeg er stadig mig selv som ejendomsmægler. Så der skal man finde ud af, jamen, hvad er det, jeg binder mig for? Og hvad koster det at få lov til at være med? Det var en. Nu tager lige den der. Det er den her. Hvad er forskellen på, hvad en privat ejer virksomhed, så en offentlig virksomhed?
et aktieselskab og sådan en offentlig virksomhed. Der var slet ingen offentlig ansat derinde. Slås jeres bestyrelse mig? Vores kommunalbestyrelse, de slås stort set dagligt. Den bedste af dem alle sammen, hende kan jeg godt lide. Hun er fra Enhedslisten. Da alle de andre blev enige om, at vi skulle spare 125 millioner, så rakte hun hånden op og sagde, det synes jeg ikke, der er behov for. Det kommer bare til at gå ud over enten personale eller også borgerne. Så hvad synes du så, vi skal gøre? Vi kan da bare hæve skatten med 125 millioner. Hvor svært kan det være? Hun har jo ret. Altså, hvis det er den prioritering, man vil lave, så kan vi bare hæve skatten i stedet for. Men hver eneste gang, de skal blive enige om en tilpasning, så sidder de og er uenige, fordi de er valgt på at være uenige. Vi har jo hver især stemt på dem, vi synes vil repræsentere os bedst med vores holdninger i sådan en kommunalbestyrelse. De er valgt til at være uenige. Når nu man er ansat som bestyrelsesmedlem i en virksomhed, eller valgt til at være bestyrelsesmedlem i en virksomhed, så er man der jo, fordi man gerne vil få den virksomhed til at gå godt. Det vil sige, der er man enige. Så de private virksomheder, de er meget, meget nemmere. Forstå på den måde, at der har man et fælles mål. I de offentlige virksomheder har man nogle gange mange mål. Offentlige virksomheder, de er nemlig, fordi vi har kommuner, så har vi 4 regioner. Vi har staten, vi har EU, vi har FN, og alle mulige organisationer, vi er medlem af. FN kan da ikke lave regler, der påvirker os lidt. Jo, FN fordømmer på et eller andet tidspunkt Syrien, og så siger, at nu må man gerne have lov til at gå i krig i Syrien. Og så går vi ind og siger, at så vil vi også godt være med i krig i Syrien. Og så igennem vores samarbejde i NATO, så går vi i krig i Syrien. Så vi har de der forskellige, der kan gå ind og påvirke os. Og som er virksomheder, hvor vi skal finde ud af, hvordan er det så, de hænger sammen. Hvad med DSB? Er DSB en privat virksomhed, eller er det en offentlig virksomhed? Så privat virksomhed var det offentlige ejer. En privatretlig virksomhed, der er fuldt offentlig eje, fordi den er et aktieselskab. Og når den er et aktieselskab, så er den som udgangspunkt en privatretlig virksomhed. Men da det er fuldt offentlig eje, så fungerer det på samme måde, som hvis nu det var en offentlig virksomhed. Hvordan får de en ny direktør? Ved I, hvem der er direktør i DSB? Eller hvem der var? Jobbet er ledigt. Han fratræder i løbet af de næste 18 måneder. Det er en god afgørelsespodcast. Det må vi. Jamen, han er jo en flink mand. Altså, manden har jo formentlig en kontrakt, der siger, at som udgangspunkt har han en måneds opsigelse. Men han har fået nyt arbejde. Og så har han aftalt med sin nye arbejdsgiver, lige snart han kan blive frigjort fra DSB, så kommer han. Men han har sagt, at han vil opfylde sin kontrakt, så det er inden for de næste 18 måneder, han kommer. Manden, han kommer fra Mærsk. Det eneste, han har gjort, siden han kom, det er, at han har skåret ned og skåret ned og skåret ned. Ændret på virksomheden. Han er 5. direktør på 5 år. Den første, han døde. Det er en god undskyldning. Altså, så er det lovligt at forlade virksomheden. Nummer 2, han gjorde det, som ham her han har gjort, forsøgte at gøre det, som ham han har gjort. Så skiftede vi regering, så blev han fyret, fordi det var nok alligevel for groft, sådan at gå og genere medarbejdere. Så kom der en, som man blev enig om, at han var nok for passiv. Og så tog man ham her, og så satte til at køre, og så sagde, du har forstand på logistik, vi sætter dig ind. Men der var man kommet derfra, hvor de der mange formål med DSB, der man kom frem til, der er faktisk kun et formål. Formålet er at sørge for, at togene de kører til tiden hver gang. For hvis togene kører til tiden hver gang, så kommer kunderne ikke. Og så flytter man lige pludselig op i samme sfære som op for oven. Hvem er Arla? Hvordan er beslutningsstrukturen i Arla?
Først så bliver man valgt til regionsrådet. Og så hvis man er god i regionsrådet, så bliver man valgt til landsdelsrådet. Og så hvis man er god i landsdelsrådet, så bliver man valgt op i landsrådet. Og så hvis man er god i landsrådet, så kommer man op i den besluttende forsamling i Arla, som er fælles for Sverige og Danmark. Der er godt nok mange led op, hvis man gerne vil have en beslutning igen. Så selvom en mand har en stemme, så kan det godt være svært at komme op igennem, og så få den stemme til rigtig at virke noget. Men beslutningsstrukturen, den er sådan, at dem der, det er nok alligevel de mest komplekse. Fordi der er det jo bare et indkøbsfællesskab, et produktionsfællesskab. Heroppe, der ved man jo, hvorfor er virksomheden der? Hvad er det virksomheden, den skal gøre godt for? Og oppe i de private ejede virksomheder, der har man jo et mål med virksomheden. Vi ved, hvordan vi vil tjene penge. Og det er da trods alt alligevel det bedste. Primære erhverv. Er landbrug ikke ligegyldigt? Prøv lige at høre det. Der er 4% af Danmarks befolkning, der arbejder i landbrug. Er det ikke ligegyldigt? Om arbejdsløsheden den er 5% eller 9%, er det ikke fuldstændig ligegyldigt? De producerer 17% af Danmarks bruttonationalprodukt. De 4%. Det vil sige, at det er faktisk nogle rimelig effektive folk. Derudover så er der en hel masse følgeerhverv. Og de der følgeerhverv, de kommer jo ned under industri. Så derfor, landbrug er bestemt ikke ligegyldigt. Men når man kigger på, hvordan betydningen har været af landbrug og fiskeri, set tilbage fra 1950 og så til nu, så er der blevet mindre og mindre arbejdskraft, der er ansat i landbrug, men mere og mere kapital, der er bundet. Det er jo fantastisk. I stedet for at man skal gå med sin roehak, så har man en kæmpe stor traktor, der så kan tage 10 rækker roer ad gangen. Det er da noget nemmere. Så der er et skift der, men det skift ser vi jo i alle mulige andre virksomheder også. Vi køber jo også robotter. Vi køber jo også fantastiske computere, der gør, at vi kan undvære skrivestuer, vi kan undvære bogholdere, og vi kan undvære alle de funktioner, som bare er rutinefunktioner. Men der er landbrug jo bare endnu mere effektive, end vi er. For 10 år siden, der kunne min svigerfar leve af at have sådan en lille landbrug, hvor han havde 19 køer. Og de lever godt. Og så når man tænker på, hvilken indkomst de har, så undrer man sig over, at de lever godt. Men de har det godt. De har deres egen landbrug, de har deres egen, de er bestemt selv. Og har bare indrettet sig efter, at der er ret stor indtjening. Dengang det så blev solgt, så købte naboen det, fordi så slap han for at køre en stor bue med hans vendeplov, han skulle vende. Mere jord, synes han ikke, de der 40 tønder land det var. Fordi landbrug, de vokser. Men det er jo det der med, at de bliver kapitalintensive. Hvad med industri? Hvad er den største industrivirksomhed, vi har i Nordjylland? Den er da svær. Hvad? Aalborg Portland. Aalborg Portland. Det er et rigtig godt bud. Det er også et godt bud. Hvad med værftsindustrien? Hvor er den henne? Kina og Polen. Alt efter hvad man skal lave. Men det er 15-20 år siden, der var værftsindustri i Danmark. Mærsk lukkede Lindeløb i 2006-2007. Siden dengang, der har vi ikke rigtig haft nogle værfter. Altså, i Frederikshavn har man Ørskov som reparationsværft. Men det der med at bygge skib, det gør man på Carstensens skibsværft i Skagen. Men ellers så bygger man ikke ret meget skib. Man har noget i Svendborg også. Men det er væk. De der industrivirksomheder. Hvad laver Gabriel? Tæpper. Nu er I jo ikke så heldige, at I sidder på polstrede stol. Men hvis I har gjort det, så vil I sandsynligvis sidde på stof fra Gabriel.
Hvis der var lydproblemer herinde, så ville der hænge tæpper på væggen, stof på væggen, der sørger for, at lyden den bliver reguleret. Hvor laver Gabriel stof? Ja, de er lidt rigere ved Gabriel. De får det lavet i Kina og i Litauen. Men de har sikkert et eller andet i Bangladesh også, fordi Bangladesh er billigt. Men i gamle dage, der var det en produktion inde midt i Aalborg. Men de der industrivirksomheder, hvis lønnen er den tunge ting, så kan vi ikke konkurrere på løn. Men hvis vi får robotter til at lave det i stedet for. Mechatronic, de laver stadig svejseapparater oppe i Fjernsted. Det gør det, fordi det er ikke løn, der er den tunge ting. De er robotter til at styre produktionen af robotter. Så kan vi stadig godt lave produktion i Danmark og tjene penge på produktionen. Men vi er nødt til at kigge på, jamen, hvordan hænger det sammen? Hvad med håndværksvirksomhed, altså en tømrervirksomhed? Den kan man da ikke eksportere til udlandet. Nej, men hvis man kan finde ud af at snakke med dem, så kan man hurtigt få fat i en pose tømrer. Og et søm er jo en søm. Så hvis kommunikationen den ellers fungerer, så kan en polsk håndværker i princippet blive skolet som en dansk håndværker. Og hvis nu man kan få dem til at gå for det halve, uden fagforeningen, de opdager. Altså, det der problemet, det er, hvis man laver løndumping, så er det jo ikke legalt. Men hvis man overholder alle overenskomsterne, så har man jo set eksempler i Aarhus på, at fagforeningerne, de gik ud og sagde, at man måtte ikke have lov til at arbejde for den arbejdsgiver der, fordi han betalte kun den overenskomstmæssige løn. Det lyder forkert i mit hoved, at han betalte kun den overenskomstmæssige løn. Det er jo det, man bliver enige om, man skal have løn. Men de der ting kan være svære. Så det er noget af det, vi kan eksportere. Landbrug. Vi kan importere arbejdskraft, men vi kan ikke eksportere jorden. Det er en fordel. Så de der servicevirksomheder. Revisorer, rådgivende ingeniører, projektmagere. Det er jo det, resten af os lever af. Men styringsimpulserne her er der meget, meget sværere end styringsimpulserne op i landbruget. Landbruget, der er de jo industrialiseret funktionerne, hvor de ved præcist, hvornår er det, man skal så, hvornår skal man høste, hvornår skal en ko mælkes, hvornår skal den bedækkes, eller hvad det nu hedder, med en ko. Og så ved man præcis, hvordan tingene kører. Hernede i servicevirksomhederne, hvad hvis der nu ikke er noget at lave? Hvad gør man så? Kan man sende folk hjem? Eller hvad gør man? Så derfor, vi skal finde ud af, hvordan det er at styre lønintensive virksomheder. Det er murmesteren. Murmesteren, han skal have en spand, og så kan han have en murhammer, og så skal han have en murske. Og så har han ikke behov. Jo, sådan en grab, så man kan tage 10 mursten en gang, i stedet for at gå med en af gangen. Har man ikke graben, så bliver det bare mere lønintensivt, fordi så skal der flere arbejdsmænd til. Det er jo nemt. Men hvis nu man vil bygge et eller andet, hvor man siger, nu skal jeg bygge et kæmpe byggeri, så kan man enten sætte 100 murer til, eller også kan man få sådan en robot, der bare kører hen langs vejen, og så sætter den mursten efterhånden, som de kører, og spytter mørkt lige og alle de der ting. Præcis ligesom en mur vil gøre. Så går man over i, så man kapitalintensiv i stedet for. Det er da smart at være kapitalintensiv. Så i stedet for, at man har ham der brolægger, der ligger på sine knæ og lægger fliser, så sætter man en palle fliser i sådan en maskine, og så kører den bare hen over sandet, så samtidig med den nivellerer sandet, så lægger den lige lag fliser. Men hvis der ikke er noget at lægge fliser på, så kan man ikke sende maskinen hjem. Den koster stadig 100.000 kroner dagen i afskrivning. Hvorimod murersvenden, han bliver bare sendt hjem på grund af vejrlig. Og det er jo det, der er desværre, at hvis vi kan styre produktionen, så vil vi gerne have noget, der er kapitalintensivt frem for lønintensivt. Fordi det her kan vi optimere. Det er svært med det her op. Så er der de materiale intensive. Det er der, hvor maskinerne vi bruger, de betyder faktisk ikke noget. Lønnen vi bruger, betyder faktisk ikke noget. Det der betyder noget, det er den materiale komponent vi sætter ind. Det er jo i gamle dage, når man laver fladskærm. Så det der kostede pengene, det var den film, der blev sat ind i fladskærmen. Den film, den blev fløjet hjem fra Kina
Og så blev den sat ind i fladskærm op i Pandrup, op i Dantags gamle lokaler. For det kunne betale sig at flyve dem til Danmark, og så sætte dem ind. På den tid, det tog at sejle en fladskærm fra Kina og så til Danmark, det gjorde, at prisen den faldt med 20%. Så har vi et eller andet, hvor det er materiale, der virkelig betyder noget. Hvad koster guld? I forhold til en guldsmeds løn. Guld er formentlig billigt også. Men vi kan have nogle materialer, hvor vi siger, det er materialerne, der er dyre. Men det vi så er nødt til at koncentrere os om, det er jo den ting, der er dyrt for os. Hvordan optimerer vi på det? Hvordan sikrer vi os størst mulig effektivitet for det, vi har bundet vores penge i? Er der ikke nogen af jer, der har lyst til at byde på opførelsen af Femern Bælt-broen? Altså, vi har 2 ingeniører. Det må da være en drøm. Måske sidder man også lidt og arbejder med. Nå, måske. Det der er specielt med at bygge en bro, det er, man bygger jo kun 2. Først så bygger man broen, hvor man kører alle lastbilerne over, indtil man finder ud af, om der skal stå 20 tons, eller 40 tons, eller 50 tons på skiltet. Og så bygger man den igen bagefter, så man ved, hvor mange biler, der må køre over. Men det gør man jo ikke engang. Bygger én bro, og så når man bygger den, så kan det godt være, at man bygger en bro igen. Men den bro, den er jo tilpasset de forhold, der hvor den næste bro den skal være. Så den er ikke magen til. Det kan godt være, at det er nogle af de samme teorier, man bruger, men man bygger kun ting én gang. Det er jo dyrt, fordi der kan man ikke genbruge sit arbejde i særlig stor grad. Det er jo meget, meget sjovere, når nu man laver en ordreproducerende virksomhed. Og så siger vi, nu laver vi 10.000 af de blå. Og så når vi er færdige med at lave 10.000 af de blå, så laver vi 10.000 af de røde. Vi kan også gå op og så sige, i stedet for ordreproducerende, nej, undskyld, der kommer en kunde ind og bestiller 10.000 af de blå, så laver vi 10.000 af de blå. Og så kommer der en kunde ind og bestiller 10.000 af de røde, og så laver vi dem. Men vi laver dem først, når kunden kommer. Og det serieproducerende, så lægger vi 10.000 på lager, og venter til kunden har købt, og så laver vi 10.000 igen og lægger på lager. Det er den serieproducerende virksomhed. Dem kommer vi til at arbejde meget mere med næste gang. Så er der den masseproducerende virksomhed. Kiksfabrikken, Oxford i Hjørring, Biska, ved det til sidst. De stoppede ovnen 2 gange om året. Den ene gang det var til påske, og den anden gang det var til jul. Men når ovnen blev stoppet der, så er det fordi, man har 5 sammenhængende dage i påske, når man tæller torsdag og en fredag med, og så anden påskedag. Og i løbet af de 5 dage, der havde man 2 dage, hvor ovnen kunne køle af, 1 dag, hvor man kunne arbejde, og så 2 dage, hvor ovnen den skulle varme op igen. Så når tirsdag morgen, så er den parat til, at man bare kiks igen. Og det samme her med mellem jul og nytår, der har man tid til, at man lige kunne nå at lave vedligeholdelse på ovnen. Resten af tiden, der producerer den bare Marie-kiks. Og kun Marie-kiks i den ene ovn, og så i den anden, der er det de firkantede kiks. Det er da dejligt nemt at styre. Der sker aldrig noget som helst, og man står bare og holder øje med, at det der bånd, det bare kører. Det er dødens bødt at stå ved, men det er nemt at styre. Så nu laver man da ikke mere, gør man? Jo, hvis man kan komme afsted med det, og få det til at fungere. Ja, cement, biler. Når I nu skal have jeres næste bil, så kør til Berlin. Så gå hen til Phaeton-fabrikken. Så kan I få lov til at gå ved siden af jeres bil, fra den på øverste etage, bliver sat på som sådan en platform med 4 hjul på. Og så kører den hele vejen ned igennem fabrikken, og der bliver monteret karosserier og vinduer og sæder og alle de der ting. Og så som det aller sidste, så står der sådan en lille tysker og udleverer deres nøgle, og så kan I sætte jer ind i bilen og køre. Det er luksus. Så har I også givet 2 millioner for en Volvo. Altså, det er detaljer. De producerer da ikke Skodaer der. De producerer heller ikke Uber. Uberne har deres egen fabrik. Det der så bare er det særskilte ved Uberne, det er, at der står en ude for enden, og så siger, skal det være en Skoda, en Folkevogn eller en Seat, og så sætter klistermærker på, alt efter hvad det skal være. Helt så simpelt er det ikke. Altså, der er lidt forskel på lygterne og lidt forskel. Men det er grundlæggende det samme karosseri, at de bliver produceret på den samme fabrik. Så er man ikke længere masseproducerende. Så er man enten serieproducerende eller ordentproducerende. De er rigtig, rigtig kvikke.
det er jo dem, der egentlig er serieproducerende. Men de kan tilpasse hvert enkelt produkt, så de bliver ordreproducerende. Så når jeg bestiller min hub, så kan jeg få den med rødt soltag i stedet for sort soltag. Og så lige nøjagtigt, når min den kører forbi på samlebåndet, så kommer der et rødt soltag frem i lugen, og så er det det, der bliver sat ned i min. For det har logistiksystemet sørger for, at det passer sammen. Det er smart. Men svært at styre. Vi vil tjene penge. Vi vil tjene flest mulige penge på lang sigt. Hvornår dør I? Jeg er fyldt 48 år, så derfor er min forventning til gennemsnitlig levealder 82,3 år. Så min pension den er tilrettelagt efter, at den dag jeg fylder 82,3 år, der skal jeg udbruge den sidste krone. Hvis jeg dør som 79-årig, så arver de. Hvis jeg dør som 85-årig, så har de forsørget mig i 3 år. Det er den ultimative gevinstmaksimering, at jeg er sikker på, at jeg lige når at bruge pengene. Det er træls, hvis jeg bliver 100. Der er mange år, hvor jeg skal suge på lappen. Men vi vil forsøge, inden for den interessehorisont, vi nu har, at sikre os, at vi får mest muligt ud af det. Så må vi beslutte os for, hvor lang skal vores interessehorisont være. Hvornår vil vi sige, nu stopper vi med den her investering, nu stopper vi med den her virksomhed. Og så er det der, vi vil tjene flest mulige penge. Hvordan beslutter man sig egentlig? Hvordan træffer I en beslutning? Altså jeg kan være i stand til at træffe en af de store beslutninger. At næste gang vi skal male derhjemme, så vil jeg male gråt. Fordi det er mig, der maler, så må jeg jo også bestemme. Når jeg så står ude i byggemarkedet og skal købe maling, så får jeg besked på, at det er sort, det er det, vi skal have. Så jeg har mere lyst til at male gråt, jamen det er sort, det er det, vi skal have. Altså, magtforholdet er jo rimelig enkelt. Så jeg maler bare sort. Men det der med at have nogle beslutningsmodeller, hvor vi matematisk regner ud, at det er sådan her, det skal være, den vil jeg lære jer masser af. Men I skal bare hele tiden huske, at der er nogle forudsætninger i dem. De der forudsætninger, en af dem, det er, hvordan er interessehorisonten. Hvis min interessehorisont, den er at optimere på 1 års sigt, så er det jo det, vi gør. Og så optimerer vi på 1 års sigt, og selvom vi så i år 2 går rigtig, rigtig ringe for virksomheden. Det er jeg jo ligeglad med, for efter 1 år har jeg trukket mig ud af virksomheden. Og rigtig mange af dem, der starter op i et andet teleselskab, hele deres formål, det er da, at de optimerer på 3 års sigt, og så regner med, at de bliver købt i det 4. år. Og nogle af dem fandt sig ud af, at der kom bare ingen køber. Så er man nødt til at lukke ned. Hvor mange år har Telia råd til at betale 1 milliard i underskud i Danmark? For 3 år siden, der fik de at vide 1 år mere. Sidst jeg kiggede efter, der var det der stadigvæk. Men det er jo spørgsmålet om, hvordan kan man få aftalt i virksomheden, hvad det er for nogle mål, vi styrer efter. Og det er jo det, der er besværligt, at vi hele tiden skal handle os til, hvad det er for nogle mål, vi går efter. Men vi er enige om, at vi vil tjene flest mulige penge på lang sigt. Så skal vi bare blive enige om, og hvordan hænger det så sammen med, at vi tjener flest mulige penge på lang sigt. Hvad laver Grundfos? Pumper. Hvordan opstiller man en idégrundlag for at lave pumper? Vi vil lave verdens bedste pumper. Vi vil være den største pumpeproducent i hele verden.
Hvad med Lego? Hvad idégrundlag har Lego? Vi vil lave så mange klodser som overhovedet muligt. Og Lego siger, at de vil udvikle børn gennem kreativ leg. Og så på et tidspunkt for 5-10 år siden, der var de ved at være så kreative, at det kostede overskud, og det var ved at koste formuen. Og så kom de i tanke om, at vi vil udvikle børn gennem kreativ leg med Lego-klodser. Alt det der med computerspil og sådan nogle ting, det forlod man lige for en periode. Har I nogensinde været i Legoland? Ja. Har I været i Legoland inden for de sidste 3 år? Ja. For 10 år siden, når nu man kom til Legoland, nu skal jeg lige huske mine børn. For 20 år siden, dengang man kom til Legoland, så når lille Stine, hun skulle males i hovedet som en sommerfugl, så kom der en Lego-ansat ud og satte sig ud midt i Duploland med en pakke farver, og så blev man malet som sommerfugl. Og de der piger, de var så lykkelige over at være malet som en sommerfugl, hvad enten hun kunne tegne eller ikke kunne tegne. Fordi de blev malet i hovedet. I dag, der går man hen til en båd, og så uden for båden, så beslutter man, skal det være en lille tegning til 85 kroner, stor tegning til 95 kroner, eller hele ansigtet til 145 kroner. Og så går man hen, og så betaler man kontant, inden de finder farveren frem. Det er kommercialiseret. Men det har jo også solgt det. Altså, Lego har sagt, at det der med at drive forlystelsesparker, det har vi ikke forstand på. Lad nu nogen, der har forstand på det, drive forlystelsespark, så kan vi bygge Lego-klodser. Så er der kommet nogen, der har sagt, jamen det der med at få penge ud af folk, det har vi forstand på. Vi skal nok drive den forlystelsespark. Vi ved, hvordan man gør det. De har så kigget lidt på, hvordan man gør i Disneyland og andre steder. Men Legos grundidé, den er stadigvæk, jamen det vi gerne vil, det vil gøre noget, som udbygger børns kreativitet, samtidig med at bygger med Lego-klodser. For det er jo det går ud på, at vi skal sælge flest mulige Lego-klodser. Når vi så har det der idégrundlag, Nokia, de siger, de connecting people i deres slogan. De vil lave alt, hvad der forbinder folk med hinanden. Så har de solgt deres mobiltelefonselskab. Så kan det være svært at blive ved med at forbinde folk. Men tankegangen var, at de vil gerne lave netværk, de vil gerne lave telefoner, de vil gerne lave alt, hvad man kunne bruge til kommunikation imellem mennesker. Det er jo smart i det grundlag at have det bredt. Så går vi ned i en målsætning og så siger, og hvordan vil vi så gøre det? I Nokia, de sagde, at vi vil lave verdens bedste mobiltelefoner. Indtil N95, der var de nok i hvert fald med. Så kom den der iPhone 3 GS, tror jeg den hed. Den ødelagde mig. For Nokia i hvert fald. De der ting med målsætning, hvordan sørger vi for at komme til at tjene penge? Det skal jo hele tiden passe op i, at det opfylder det behov, vi er sat i verden for at opfylde. I ved alle sammen, hvad det er for et behov, jeres virksomhed opfylder, ikke også? Hvis nu vi ved det, så er det jo nemmere at sige, gør jeg så også det rigtige i min opfyldelse af de mål, som nu er for virksomheden. Når vi har målsætningen, så siger vi, og hvordan kommer vi så derhen? En strategi, det er den langsigtede planlægning. Og den langsigtede planlægning i softwarevirksomheder, det kan være 3 måneder. Men når man kigger på Femern Bælt-projektet, så er den langsigtede planlægning, så er det jo i de næste 50 år. Kører der biler om 50 år? Eller flyver vi i helikopter? Kender I den der James Bond, You Only Live Twice, hvor han letter fra taget i hans jetpack, og så flyver ned og pakker den sammen i bagagerummet, og så kører videre? Hvornår er den fra? 72. Der var det filmtræ. Man kunne ikke flyve sådan dengang. Det kan man rent faktisk i dag. Men det er jo ikke sådan, vi transporterer os. Vi kører stadig i biler. Så vi tror på, om 50 år kører vi stadig i biler. Bruger vi stadig strøm om 50 år. Så vil vi gerne bygge kraftværker. Kraftvarmeceller og brændselsceller, hvad det ellers hedder. Sådan at vi kan få en produktion af strøm. Men det der langsigtede, der skal se på vores branche. Hvad er langsigt?
For at opfylde strategierne, så lægger vi nogle politikker. Og politikkerne, det er handlingsregler. Og politikkerne betyder bare, at her har vi et sæt leveregler, der gør det nemt for os at træffe en beslutning. Så kommer vi ned til handlingsplaner. Og handlingsplaner, de skal være beskrevet så meget ned i detaljerne, at jeg ved præcis, hvad jeg skal gøre. Der er jo den der igen med, hvornår var det nu I sidst lavede en dobbelt undvigemanøvre? Nu er det 14 dage siden, jeg sidste gang stillede spørgsmål, så nu har I forhåbentlig lavet for at øve jer. Hvis vi ved præcis, hvad vi skal lave i hvilken situation, så er vi jo i stand til at producere effektivt. Men hvis vi ikke ved, hvad vi skal lave, så er vi jo nødt til at gå hen og slå op i planen. Hvis vi skal slå op i planen, så er det da helt sikkert, at så følger vi ikke planen. For så kender vi den ikke. Så det handler om at få det her til at være et system af mål, så vi hele vejen ned gennem organisationen sikrer os, at alle mennesker de kender. Så at alle mennesker, de gør det rigtige. Altså, når man kommer ind i brusen, hvorfor smiler kasseassistenten så? Fordi for selv noget, ja. Man ved, at når kasseassistenten er venlig og smiler, så har man lyst til at komme igen. Når man kommer ind til Shell, og så bare skal betale for sit benzin, hvorfor er det så, hun smiler pænt, eller han smiler pænt, hvem det nu er, der står der, og så siger, kunne du ikke tænke dig at købe 2 stykker chokolade til 10 kroner? Nej, jeg er tyk nok, jeg har ikke behov for mere chokolade. Men det sælger. Og dem fra Shell, de har været på smilekursus, ligesom SAS-folk, og lært, for at lave det her mere salg, så er vi nødt til at betjene kunderne venligt. Men tanken, den var jo fjern. Altså, dengang Jan Carlsen han blev ansat i SAS, der troede stewardesserne, at de var sikkerhedsvagter. Og de opførte sig som sikkerhedsvagter. Gik rundt og brummede af folk, der ikke har spændt sikkerhedssækken ordentligt. Så sagde han, at det der drejer sig om, det er at smile, som kunderne har lyst til at flyve med SAS. Og så kan man grine af det og sige, man kan da ikke tage på smilekursus. Jo, han gennemførte smilekursus for 10.000 mennesker, hvor de lærte, hvordan man opfører sig over for kunderne. McDonald's, de er meget mere effektive. McDonald's, de smiler til børn. Og når man smiler til børnene, så kigger moren på det, og så smiler hun også. Det handler om at finde ud af, hvem er ens kunde. Når man finder ud af, hvem kunden er, og kan opføre sig rigtigt i forhold til de behov, kunden har. Og det er jo helt oppe i det grundlaget. Så rammer vi de rigtige kunder, og får den rigtige indtjening. Det bliver vi gode til. De strategiske mål, det er jo de øverste. Dem, der er gældende for det hele. Der må vi finde ud af, hvordan vi nedbryder i nogle taktiske mål. Nogle mål på mellemlang sigt. Det kan være et år ad gangen. Og så skal vi helt ned i de operative mål. I de operative mål, der har vi jo arbejdsgangsbeskrivelserne. Og heroppe i de taktiske mål, der ligger der et års budget. Men årets budget er bygget op på, hvor mange enheder forventer vi at sælge. Når vi ved, at vi skal sælge så mange enheder, hvor mange skal vi så producere? Og når vi har den sammenhæng, så er det jo nemt nok hernede i de operative mål. Jeg ved, at det jeg skal i dag, det er, at jeg skal producere 25 af de blå. Jamen hvorfor skal jeg det? Jamen, det er fordi, vi har et strategisk mål om, at de blå, det skal være verdens mest udbredte boremaskine om 10 år. Men så er vi bare nødt til at producere nogle af dem, som vi kan sælge en masse af dem. Eller hvad det nu er for nogle strategiske og taktiske mål, vi har fastsat. Hvordan måler man, om man gør noget godt? Jeg har det jo nemt. Jeg måler på jeres karaktergennemsnit, når det er gået. Hvis nu det er over 12, så er det gået over alle forventninger. Hvis det er 12, så er det gået rigtig godt. Sandsynligheden taler for, at det nok ligger et eller andet sted mellem 8 og 10, eller 7 og 10. Fordi der vil også være nogen, der siger sådan, det der med at få 12, det er ikke vigtigt for mig. Hvis jeg bare får 2, så er jeg egentlig tilfreds. Men det er jo en måde at måle på. De der tilfredshedsundersøgelser, altså det er sådan nogle rigtig sjove mål. Men det vi kan måle på, det er, vokser vores overskud, eller falder vores overskud. Og så kan vi komme med alle mulige undskyldninger, og så sige, at det er også tiderne, altså det er konjunkturerne, der gør, at vi ikke kan tjene penge. Kender I Danske Bank?
Danske Bank, de er sådan en gammel direktør, han havde det lidt hårdt. Da finanskrisen den kom, så gik han ud, afleverede regnskab, hvor han siger, vi har kun tjent 6 milliarder, men det er også fordi, det er svære tider. Så en uge efter, så står direktøren for Nordea på talerstolen, afleverer regnskab, så siger han så, ja, vi har budgetteret med overskud på 30 milliarder, og det er jo svære tider, så vi har kun tjent 30 milliarder. Og så grinte han, og synes det var morsomt. Så året efter, så står Danske Banks direktør igen, og så siger, finanskrisen er stadig over os, så det er svære tider, så selvom vi har budgetteret med, at vi kommer op på 30 milliarder i år, så er det kun tjent 6 milliarder. Og så dengang Nordeas direktør han gik på talerstolen en uge efter, så knækker han sammen og grinte, han begyndte at sige noget. Fordi det var ganske simpelthen så morsomt at skulle sige, vi har holdt budgettet igen i år. Hvis det var gået godt for danske banker, de har tjent 50 milliarder, mod de budgetterede 30, så har det været svært for Nordeas direktør. Men Nordeas direktør, det der med, de giver skylden til finanskrisen, det der hamrende ligegyldigt. Hvis man er dygtig nok, så er finanskrisen der ligegyldigt. For så meget har den heller ikke ramt Danmark. Og det var det, der var hans budskab. Og det var det, vi må gå ind og måler på. Vi måler på, tjener vi penge. Så skal vi finde ud af, hvad er det for et mål? Og der skal vi tage en model. De der modeller, det er jo så dem, vi begynder at gennemgå fra nu af. Og så finder vi ud af, hvordan sikrer vi os med de forskellige modeller. Hvorfor et af alternativerne er bedst. Så laver vi et valgkriterium, og så siger det er det her, vi altid vælger. Ud fra matematikken. Men så kan det være alle mulige begrundelser, der siger, jamen den her gang, der vil vi fravige matematikken. Altså matematikken i Jensens Bøfhus, den har med sikkerhed sagt, I skal tryne ham. Men det kan godt være, at alle de andre hensyn gør, at man er usikker på, om det var det rigtige mål, set med økonomiske briller, her 3 dage efter, eller 5 dage efter. Men det må de jo prøve at opbygge en model på, og så kigge på. Ulempen er bare, at man kan ikke spole en uge tilbage, og så prøve den anden model. Når vi har kørt, så har vi altså gennemført det. Og så er det svært at sige præcis, hvad konsekvenserne de blev. Men det er jo det, vi har modellerne til, at sige, hvad vi tror konsekvenserne så blev af det, vi laver. Resultatopgørelsen, det er ligesom Augustin Jensen. Det er det, vi tjener. Vores indtægter minus vores omkostninger. Hvad er forskellen egentlig på udgifter og så omkostninger? Alle, der ikke har HH, de er fritaget for at svare. Men der må jo være nogen HH'er herinde. En udgift, det er, når man forpligter sig. En omkostning, det er, når man bruger pengene. Så derfor det, vi altid bruger i regnskabet, det er omkostninger. Det er vores forbrug. Det, at vi forpligter os og køber en vare hjem, det gør jo ikke, at vi har brugt varen. Men den dag, vi tager den fra lager og lader den indgå i produktionen, så bliver det til en omkostning. Så har vi brugt varen, forbrugt varen. I balancen, der er vores aktiver, det vi ejer, og vores passiver, det vi skylder væk, inklusive det vi skylder væk til ejeren, forhåbentlig. Kan man have negativ egenkapital? Yes. Hvad hvis man er aktieselskab, kan man så have negativ egenkapital? Hvad hvis man er anpartsselskab, kan man så have negativ aktiekapital? Nej. Jamen, kan man have negativ anpartskapital? Revisor skal skrive under på, at anpartskapitalen er reetableret, når det er et anpartsselskab. Hvorimod ved et aktieselskab, der skal man bare skrive under på, at der er lagt en plan for reetablering af aktiekapitalen. Men det er jo detaljer. Altså, de fleste af os vil helst ikke have negativ egenkapital. For hvis man har negativ egenkapital, så betyder det, at man skylder mere væk, end det man ejer. Og så har man et problem. Men det kan jo ske, at man kommer i den situation. Men vi tager vores omsætning, derfor trækker vi de variable omkostninger. De variable omkostninger, bare for at tage dem en gang til, tage dem mange gange, det er de omkostninger, som varierer direkte med virksomhedens produktion eller salg. Og helst salg, fordi de omkostninger, vi trækker fra, er kun de variable omkostninger på de solgte varer. Resten af dem lægger vi på lager. Så får vi et dækningsbidrag. Og dækningsbidrag, det er det, der er tilbage til at betale de faste omkostninger. Og så et overskud. Så trækker vi de
omkostninger fra, vi kalder markedsføringsomkostninger. Hvordan markedsfører man sig? Der var en gang, hvis nu man var ansat ved Sonofon, så kunne man være så heldig at komme i fjernsynet. Det er godt nok længe siden, jeg har set nogle telemorer i fjernsynet. Men indtil for ganske nylig, der var hun vist stadig ansat, inden der var rigtig movie-start engang. Så kører man landsdækkende tv-reklame, men man brugte virksomhedens egne ansatte. En af dem, der har gjort det rigtig godt, hun hed et eller andet, men hun var kendt for, at hun sprang ud af et stykke papir, og så sagde, vi ses i Bilva. Det var den mest elendige reklame, der overhovedet var lavet nogensinde, for det værste skodfirma, der på nogen måde har eksisteret med de værste skodmøbler. Men de solgte, og de solgte, og de solgte. Det var, altså, tag IKEA, dividerer kvaliteten med 3, så var det Bilva. Men de solgte. Fordi det der var hendes argument, det var, jamen, det der med at beslutte sig for, hvor en sofa den skal stå i år, hvorfor det? Smid den ud og købe en ny Bilva. Lad den holde i år, og smid den ud og købe en ny Bilva. Det virker. Men de der markedsføringsomkostninger, altså enten så kører man de der kæmpe store markedsføringskampagner, som koster rigtig mange penge. Eller så gør man det, man siger til de ansatte. Hver gang du nu sælger for 1 krone mere, så får du 2 øre. Eller endnu bedre, hver gang du skaffer 1 krone mere i dækningsbidrag, så får du 2 øre. Så er der nogle af de ansatte, som lige pludselig begynder at tænke sådan, var det en god idé at smile, når nu folk de kommer ind og så spørger sig, skulle du have de her 2 stykker chokolade? Det er jo en af de markedsføringstiltag, man kan lave. Men det må vi jo finde ud af, hvordan vi får det der til at virke, så vores markedsføringsbidrag, det bliver størst muligt. For vi skal kun gøre det, der virker. Vi skal ikke bare bruge penge på reklame. Så er der kapacitetsomkostninger, de faste omkostninger. Jeres løn. For I mindre i løn, hvis I ikke sælger noget. Så er der jo nogen, der er delvist produktionsløn, de vil selvfølgelig blive påvirket. Men de fleste af os får udbetalt vores faste månedsløn. Huslejen. Det er svært at ringe til det der timandsselskab og så sige, vi har ikke solgt for så meget her i løbet af den sidste måned, så kunne vi ikke lige få 10.000 i rabat på huslejen. Alle de der ting, som vi har som udgifter, der er ligeglade med, om vi sælger noget eller ikke sælger noget, det er kapacitetsomkostning. Og så har vi indtjeningsbidrag tilbage. Indtjeningsbidrag, det er det, der er tilbage til at betale afskrivninger på vores maskiner, vores egne bygninger, og så renter, og så overskud til ejeren. Så derfor, indtjeningsbidrag, det er det, der viser den reelle drift i den virksomhed, som vi går ind og kører på. Så derfor er det vigtigt hele tiden at huske. Det er også det, vi bruger i likviditetsopgørelsen. Så har jeg sprunget nogen over her i aktiverne. Der findes nogle, der hedder immaterielle anlægsaktiver. Goodwill. Når nu jeg skal købe et konsulentfirma på et eller andet tidspunkt, så vil jeg købe en storbords konsulentfirma. Så vil jeg hedde Niels Chris Nielsens efterfølger. Så vil alle hans kunder se på mig med venlige øjne, fordi de kan huske ham. Hvis nu det kan øge min indtjening. Eller det kan også være, at jeg køber et lejemål, der ligger det rigtige sted. Hvis det lejemål, det kan øge min indtjening, så er den goodwill jo også noget værd. Hvorhen skal en tøjbutik ligge? Den skal ligge på Hovedstrøget. Hvis den ikke ligger på Hovedstrøget, men nede ad en sidegade, så skal de have noget meget specielt tøj, for at folk de opdager den. Så derfor, så beliggenhed, eller et godt ry, eller et eller andet, det gør, at vi kan finde på at betale flere penge for en virksomhed, end det aktive, de er værd. Så har vi de der immaterielle anlægsaktiver. Det er den ene situation. Den anden situation, det er, B&O, de udvikler et nyt fjernsyn. Det koster 1 milliard at udvikle et nyt fjernsyn. Så sidder man med det her nye fjernsyn, som har kostet 1 milliard at udvikle. Så tager man den milliard, og så lægger over i aktiverne, og så siger, i takt med, at det her fjernsyn det bliver solgt, så afskriver vi den her milliard, for så tager vi omkostningen efterhånden, som vi sælger det, og så bliver det lidt sådan, ligesom variabel omkostning.
Hvad så når B og O, de har brugt 1 milliard på at udvikle Beovision 7? Så begik de en fejl. De tog og sagde, at Beoplay, de lavede et Beoplay-fjernsyn, som også blev solgt samtidig. De gjorde Beovision 7, det blev ikke solgt så godt, som de havde forventet. Så de var nødt til at fremrykke Beovision 8, og så sige, nu skal det på markedet i stedet for. Samtidig med, at de gør det, så tager de Beovision 7, og så siger, så er vi nok nødt til at afskrive noget på det her, for det får vi ikke solgt så mange af mere. Så den der halve milliard, der står tilbage, så det er jo bare luftpenge. Så derfor, de der immaterielle anlægsaktiver, de er farlige, fordi som udgangspunkt, så er det bare luft. Men hvis der er værdier bagved, noget vi kan få skaffe indtjening på, så kan det være godt nok. Vi skal bare være sikre på, at det er det. Hvad med bygninger og maskiner? Dem ved vi da, hvor meget de er værd, gør vi ikke? Ved I, hvem verdens mest intelligente folkefærd er? Det er revisorer. Det er rigtigt. Prøv at tænke, der kommer en revisor ud til Hydrema. Og derude ved Hydrema, hvor de laver sådan kæmpe store gravmaskiner. Kæmpe store maskiner, der kan køre ind i et minefelt. Og så bare køre tværs igennem minefeltet og springe ind i minerne. Uden at ham der sidder inde og leger med joystick, han tager det mindste skade. Kommer man ud, og så siger man så, hvad er sådan en maskine så værd? Og så siger de, den er 1.783,25 kroner værd. Og så kigger revisoren på sit papir, og så siger det er rigtigt, det er den værd. Det er da imponerende. 3 ugers ansættelse i et revisionsselskab, og så kan man tage ud og vurdere sådan en maskine. Det kan man jo, fordi det man gør, det er, at man går ind og kigger på, hvor mange timer der er brugt for at bygge den, hvor mange materialer der er gået i til at bygge den. Og så ved man, det er lagerværdien for sådan en maskine. Sådan en maskine, det er en salgbar maskine, så den er nem nok. Det der er svært, det er, når man tager en bygning. Jeg har sådan en lille udlejningsejendom her i Aalborg. Jeg har givet 1,2 millioner for den. Jeg tror faktisk, den er steget til 1,7. Måske 2. 2,3 på en god dag. Lejligheden rundt omkring i samme størrelse, det bliver godt nok solgt for 900.000, men altså, det er en detalje, synes jeg. I mit regnskab, der skal den stå til 2,3 millioner. Det er noget mere svært. Fordi så skal man sætte sig ind i, jamen, hvordan har værdistigninger, hvordan har værditabene været, hvad er muligheden for at sælge den her lejlighed til den samme pris. Så der er nogle ting, det er nemt at vurdere, og så er der andre ting, det er godt nok noget svært. Men de her anlægsaktiver, det er ting, jeg har købt, hvor jeg siger, det er ting, jeg skal bruge i min produktion. Og så har jeg vurderet det til en eller anden pris. Anskaffelsespris minus nogle afskrivninger. Men det kan være lidt svært. Men så er det jo godt, at vi har nogle regler for, hvordan vi skal gøre det. Omsætningsaktiver. Hvad er et varelager værd? Kostprisen. Eller realisationsværdien. Hvad hvis realisationsværdien den er højere end kostprisen? Kostpris. Så er det kostprisen. Medmindre det med henblik på salg. Der er jo nogen, der ved at lære også, man skal slå en ud af. Varelager, det kommer vi til at snakke om næste gang. Så sætter vi en værdi på varelager, og så finder ud af præcis, hvordan vi beregner varelager. Debitorer. Findes der mennesker, der ikke betaler deres regninger? Ja. Nej. Vi må på en eller anden måde finde ud af, hvor meget af vores kunder er. Bankerne, når de nedskriver på debitorer, så er det jo i milliardkroners klassen. De fleste af os andre er det forhåbentlig nede i 100.000 kroners klassen, hvis det endelig er. Men det kan være svært. Likvide midler, det ved vi da med sikkerhed, hvad penge de er værd, gør vi ikke? Sådan cirka. Hvad er en ungarsk træpenge værd? Det er jo noget med, hvis man tog en 100 kroner, så fik man et eller andet sted mellem 13 og 15.000 af de der træpenge, alt efter hvor man fik vekslet henne. Så en, den må være ingenting værd. Men hvad hvis kursen den stiger? Den kinesiske yuan, YAN tror jeg, den hedder, hvor meget er den værd?
Alle os andres valutaer, vi er på vej nedad, den er på vej opad. Men de har en interesse i ikke at få den for højt op, så de devaluerer engang imellem for at holde den lidt nede. Når sådan nogle ting er, så kan det godt være svært at værdiansætte vores likvide midler. Men der spørger vi igen bare revisorerne. Så siger de internationale regnskabsstandard nummer 104, eller hvad den nu hedder for valuta. Og så slår vi op, og så ser vi reglerne. Præcis, sådan her skal vi gøre i vores regnskab. Så er det nemt igen. Egenkapital, den er nem nok. Det er det, vi skylder til ejerne. Aktiekapital eller indskudskapital, hvis det er en privat person, der ejer det. Den fremmede kapital, den deler vi op i langfristig gæld og kortfristig gæld. Langfristig gæld, det er alt, hvad der ligger ud over 1 år. Den kortfristede gæld, det er det, der ligger inden for 1 år. Inklusive den del af den langfristede gæld, der forfalder inden for det første år. Det er jo bare for at sikre, at revisorerne de har noget at lave, når de skal lave regnskab. At man laver sådan nogle regler. Men det har en anden, fordi den der, hvis den kortfristede gæld, den er alt for meget større end omsætningsaktiverne. Så skal vi da ud og skaffe nogle penge, for at kunne betale det her i løbet af det næste år. Det er jo derfor, vi skal kunne lave de der likviditetsbudgetter, og sikre os, at penge de er der. Den kortfristede gæld, der er leverandørgælden, de skal nok gøre opmærksom på, og kassekreditten. Banken skal også nok gøre opmærksom på, hvor meget de er så gode. Så er balancen rimelig nem at arbejde med. Procesmål. Hvordan bygger man et hus? Man bygger et hus, ved man først får en tegning. Så når man får tegningen, så køber man materialer ind, der passer præcis til den tegning. Så tager man nogen, der har forstand på det, og så gør de præcis, som der nu står på tegningen. Så har man et hus, som ser fantastisk ud, fordi det er bygget præcis, sådan som arkitekten eller ingeniøren nu har forestillet sig. Og så har man noget, der virker. Så er procesmål rimelig nemt. Men de der resultatmål, hvad er det, vi gerne vil? Der laver vi bare et billede af slutresultatet, og så siger vi, det er det, vi gerne vil opnå. Og det der er det svære, det er at få lavet processerne, der gør, at vi rammer slutmålet. Men det er jo det, vi skal øve os i, og blive bedre og bedre til at opstille de der mål, så når vi til sidst kan måle, har vi nået det. Fordi procesmålene, der fortæller vi jo bare, hvad vi gør, men det er jo først, når vi får et resultat af det, at det har nogen værdi. Så derfor så er det jo det, vi synes er rigtig sjovt på lang sigt. En gang, for længe siden, der sad der nogle amerikanere og kedede sig. De fandt sig ud af at lave en model, der hedder Business Excellence. Business Excellence, den siger, vi skal være de bedste. Det skal vi gøre ved, at vi altid kigger på de bedste i branchen på et hvilket som helst område. Det den bedste i branchen gør, det gør vi også. Så vi overtager alle processerne fra dem, der er gode. Og hvis vi tager alle processerne på alle områder fra de bedste, så når vi kombinerer det i vores virksomhed, så bliver vi de bedste i hele verden. Teorien den har fået rigtig, rigtig mange hug siden. Fordi hvad hvis nu man er den bedste til det hele? Altså, hvem skal Telenor sammenligne sig med? Dengang der kun var TDC og så Sonofon, hvem skulle man så sammenligne sig med? Hvis man sammenligner sig med TDC, altså det er jo det samme som at sammenligne sig med et værge. Fordi TDC var en gammel statslig virksomhed, der overhovedet slet ikke var effektiv. Hvis man bare er 10% mere effektiv end TDC, så er man jo verdensmester. Skal man så bare sige, jamen, nu er vi verdensmester. Så slapper vi af. Ham, der er bedst til 100 meter løb, hvordan skal han blive bedre? Ham, der er næstbedst, han har det nemt, fordi han bare hele tiden forsøger at løbe foran ham, der løber foran. Men ham, der er bedst, hvordan sørger han for at lave sin træning, så han hele tiden bliver holde sig foran? Og det er jo det, vi skal tænke i den her business excellence, at vi skal ikke tænke i best practice, vi skal tænke i next practice. Altså den næste fremgangsmåde for at blive ved med at være de bedste, og forsøge at fastholde den. Balance scorecard, den har vi hørt om.
Nu skal jeg så lige høre, er det i næste uge, I ikke skal have rige? Nej. Eller er det først i uge 41? Det var i mandags. Jamen der er et eller andet med, at der kommer en uge, hvor, hvad er det? Det er uge 41. Jamen så må jeg hellere... Hvad? Vi har været 2 gange. Nej, men så skal vi bare have flere lektier for. Det er en god idé. I skal jo ikke komme til at kede jer. Og det er jo det, der er det problematiske i det. Vi har også et projekt. Næste gang, der skal vi ind, så skal vi kigge på logistik. Så vi skal ind og kigge på kapitel 15 og 16 og 17. Og det er ikke frygtelig meget, I skal læse. Det er kun nogle 30 sider. Men til gengæld, så er der hen i slutningen af kapitel 16, og så skal de have fundet dem. Nej, det var ikke i kapitel 16. Så skal det være i kapitel 15. Nej, jeg husker forkert. De opgaver, der plejer at være her, de er blevet slettet fra bogen. Så vi er nødt til at sende en opgave ud til jer. Sådan I har noget at forsøge at regne på. Fordi det vi skal næste gang, det er, at der skal vi i gang med matematik. Matematikken er ikke særlig besværlig. Vi skal kunne tage en kvadratrod som det sværeste. Så derfor er matematikken forholdsvis nem. Men vi har nogle opgaver, hvor vi skal sætte tal ind, og så skal vi regne. Og det vil sige, at det der med at finde ud af, hvad de forskellige faktorer de hedder, og få dem sat ind i formlen, og så få det regnet ud, det skal vi lige have prøvet nogle gange. Så jeg sender en opgave ud til jer, som I kan prøve at kigge på, og så gennemgår vi den næste gang. Og det gennemgår vi på den måde, at vi gennemgår den ned i detaljer, sådan at vi ved, hvordan det er, vi regner. Og så får I et par opgaver, som I skal ud og regne. Vi så samles, og så prøver at regne dem igen. Og så bliver der et par opgaver, hvor I så kan følge op på, om I så har styr på det hele. Så vi lige ved, om I kan regne. Masser af opgaver. Så enten en Excel eller lommeregner med næste gang. Tak for i aften.